Hallejse gutter guttender, velkommen til. Mit navn er Tonskjold, og i dag der skal vi spille Dinosaur Tycoon, som simpelthen er en som simpelthen er en tycoon, der går ud på et eller andet med en dinosaur og regner med. Jeg kan i hvert fald se en dinosaur lige derovre og kigge mod ham deres base, eller personens deres base. Ja. Men jeg glæder mig lidt til at komme i gang, fordi jeg er den største fan i hele verden af dinosaurer. Jeg kan godt lide dinosaurer, og det der dinosaur-æg. Ej, hvor cool. Vi har fået sådan en dinosaur-æg-dims. Ja, yes, det er det, vi kalder det. Køb en dino-æg-dropper. Okay. Så dropper den dino-æg. Kom nu. Ja, det er sådan nogle flamme-æg. Det der tror jeg er langt fra sundt, at de kommer ned i sådan en lavapøl der. Men jeg skal ikke klage, Jeg tænker bare, at vi tager dagens kommentar, som kommer fra Mikkel, som skriver: du er den bedste, og tusind tak for det, Mikkel. Jeg tænkte lidt over, hvad for en kommentar jeg skulle tage i dag. Fordi der var ikke rigtig mange, hvad skal man sige. Jo, selvfølgelig er der rigtig mange kommentarer, men der var ikke sådan rigtig mange kommentarer, der passede til den her tycoon her. Så derfor så tænkte jeg bare, at jeg valgte lidt en tilfældig kommentar. Og udover det, så hvis I ikke hører nogen lyde inde i spillet, så er det altså fordi, jeg har slået dem fra, fordi der var noget musik, man ikke kunne slukke for. Og jeg har tjekket den her gang, der er ikke noget højre venstre nede i hjørnet. Nope, intet overhovedet. Der har været nogle gange, hvor jeg har glemt det nemlig. Vi kan købe... Nu har jeg et spørgsmål. Hvilken dinosaur har gevier? Nå, det er en... det er den der. Okay, hvad mange... vi har penge til den. Nice. Okay, så opgraderer vi ægne PC. Men i mellemtiden tænker jeg lidt. Nu skal jeg lige se, hvor er vores næste dropper. Er de herhenne? Hat stander. Walls. Research. Okay, jeg tænker, vi køber denne her. Køb Ice Dino Research. Den lyder cool. Okay, så nu kan vi altså lave de her over. Og det er noget Ice Dino Egg. Det er noget Ice Dino Skull. Ice Dino Head. Ice Dino Upgrader. Det lyder altså ret cool. Det glæder mig en lille smule til. Men i mellemtiden så tænker jeg lige, at vi kan prøve at hoppe over og se en af de andres, for at se, hvordan det kommer til at se ud hen ad vejen. Lad os lige se ham her. Prøv lige at tjekke det der ud. Sådan noget der vil jeg også have. Okay, kan vi komme ind i hans base? Umiddelbart så kan vi ikke komme ind i hans base, fordi han er lukket der. Men prøv lige at se, hvor cool det ser ud. Kan vi få en af hans hat på? Næ, kan vi få hatten på? Nej. Han er ovenpå. Han har slet ikke set os. Kan vi komme ind nogle steder? Nej, lad os prøve. Nej, okay, døren den virker. Jeg skulle sådan set bare teste, om døren virkede. Jeg vidste selvfølgelig godt i forvejen, at den ikke virkede. Eller den virkede, hedder det. Ja, jeg vidste i forvejen, den ikke virkede. Det var derfor, jeg gik ind i den. Ja. Og lad os se her. Okay. Og det... Hvad? Hvorfor har vi fået gevir på? Vi får da ikke gevir på ved det. Hvorfor har vi fået gevir på? Var det fordi, vi rørte den her, eller hvad? Hallo? Hvorfor har vi fået gevir på? Det vil jeg bare gerne vide. Hvorfor er det, vi har fået gevir på? Jeg føler mig faktisk ikke særlig rar med gevir, eller særlig rar, særlig konfrontabel med grønt gevir. Kunne det ikke lige være blå i stedet for? Ligesom dem der, du ved, blå. Nej, okay. Vi har simpelthen fået gevir på. Hvad er det her? Nå, det er den der upgrade, der er det ikke? Nej, vent, det er dyrehovedet. Hvorfor går den ind i gulvet der? Jeg klager ikke, hvad koster den næste? Det koster 1750. Okay, der er en weapon stand herovre. Så har vi købt masser af våben. Der er Rainbow Sword, Galactic Gun, Hoverboard, det er ikke noget våben. Der er en le, der er Rainbow Carpet, det er heller ikke noget våben. Og så er der en hexbitter. Den lyder cool. Hvad står her? Weapons. Fancy. Solen den går lige ind i skærmen på det der weapons der. Den går op. Prøv lige at tjekke ud, hvor skarp solen er, mand. hvad var det? Nå, det er bare dem her. Nå, jeg undrer mig en lille smule om, hvad er det her? Er det noget, der er bugt ud, eller hvad? Fordi det ser altså ikke særlig smart ud, at der lige er det her. Jeg tror lidt, det er sådan en skud, der er bugt ud. Okay, kan vi købe den her? Det kunne vi godt. Nice. Okay, hvad? Research. Hvad koster den? Den koster 2.100. Hvad koster den over? Den koster 50. Ved hvad, vi køber lige den til 50. 2.000, 4.000, 8.000. Wow, det er dyrt jo.
Thorne, han føler sig virkelig skammet. Jeg troede ikke, det var så dyrt. Okay. Hvad kostede den? Den kostede 2.100. Jeg vil gerne have 2.100 så. Ja tak. Perfekt. Dejligt. Alt muligt. Okay. Men jeg tænker lidt, at det jeg gør, det er, at jeg sparer lidt penge op. Fordi nu begynder tingene at koste rimelig meget. Så jeg tænker lidt, at jeg sparer penge op. Går ud og skyder nogen med en gun. Nej, det gør jeg ikke. Jeg venter lidt. Men ellers så skal vi ud og skyde nogen med en gun og alt muligt. Så er jeg tilbage lige om lidt. Så er jeg vendt tilbage med en masse penge. Der er faktisk ikke til, at vi køber særlig meget, tror jeg. Jeg tror, vi køber alle det med, og så det er det. Ja, nogenlunde det. Men der var faktisk en mega cool ting, jeg så et sted. Og den tænker jeg, vi prøver at gå over til lige nu. Fordi hvis vi går denne her vej, der er en lille smule lang, skal jeg lige sige. Så jeg vil også fortælle jer lidt omkring nogle achievements. Vi har opdaget, at man kan få nogle achievements. Jeg har nemlig været rundt og udforske en del. Og blandt andet er der en achievement, når rører den der, vil jeg tro. Jeg har ikke været hen ved det nu, men jeg har været hen ved denne her dino. Og når man rører den, så får man altså en achievement. Så hvis I selv prøver det her map, der er selvfølgelig et link til nede i beskrivelsen. Hvor I direkte kan trykke, og så kommer I ind på siden, hvor mappet det er. Så kan I join mappet. Men pointen det er, så når I rører de her dyr her, så får I achievements. Og hvis I er sådan, der godt kan lide at få nogle achievements og sådan lidt værd, så synes jeg, I skal gøre det. Men udover det, så fandt jeg også det her dybe hul. Jeg har ikke været dernede nu, fordi jeg tænkte, jeg vil vente lidt med at se, om der er noget spændende hernede. Og hvis der ikke er, så siger jeg bare rip torden. Men der er nogle gejser, der kan se. Hvor langt ned går den? Jeg håber lidt, den går. Jeg troede ikke, man kunne røre det der. Jeg tænkte, nej, nu døde jeg. Det går jeg heldigvis ikke. Men går den bare om på den anden side? Ej, det er cool nok. Så den går om på den anden side. Af det her, vi er vist ned under et bjerg eller andet, men den går om på den anden side, og det synes jeg altså ret cool. Og lad os komme op igen. Jeg vil op igen! Jeg vil op! Nu kommer vi også hen til den her dino herhenne. Jeg har også været henne ved sådan en, ved den der. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Den der. Lige der. Hvis der er nogen, der kan se den, og ved, hvad det derovre det hedder, jeg har peget mus på den, så må jeg meget gerne skrive det, fordi så er helt klart det, jeg mener. Men hvis vi prøver at gå ind i den her, bum, så får man en achievement. Og det gør man altså også, hvis man går ind i det der. Er det ikke æren, det hedder? Det tror jeg lidt, der. Men hvis man går ind i det æren derovre, så får man også en achievement. Er der noget på toppen eller noget? Det er der ikke. Så man skal sådan lidt rundt og lede efter de achievements her. Det synes jeg faktisk er rimelig sjovt at skue. Men de andre, de er altså kommet en del foran. Og det kan jeg ikke lide, fordi... Altså... Jeg vil da gerne være den, der er forrest. Det vil jeg da. Det vil jeg da. Hvad er det her? Carpe door. Vi kører altså lige begge ting. Bum! Så har vi nemlig guldtæppe, og vi har dør, og vi har alt det fancy. Sådan der er perfekt. Det er money dropper. Ej, hvor cool. Nu dropper vi penge. Hvorfor begynder den egentlig bare at droppe penge? Er det ikke lidt underligt? Det synes jeg godt nok er lidt underligt. Og jeg har også opdaget en anden ting, og det er, at hernede, så kan vi se vores ting. Men jeg undrer mig lidt over, at man kan købe en masse penge her. Hvad koster 50.000? 120 Robux. Hvad koster 200? Jeg overvejer lidt at købe 250.000. Men det lyder bare som rigtig, rigtig mange Robux. Ja, men jeg overvejer en lille smule. Det kan godt være, at jeg kommer til det. Hvad er der? Game Passes. Så er der Infinity Cash. 999. Ja, okay. Epic Pack. Jeg vil gerne vide, hvad indeholder en Epic Pack. Men det får man ikke at vide. Nå, men... Hallo? Nå, ja, okay. Den stod bare sådan der før. Ja, fido. Vi har 14.000 lige nu, og money dropper, vi kan købe denne her. Hvad er det? Det er sådan en money dropper pistol, er. Ja. Og så er den til 11.000, men altså, jeg vil gerne købe nogle penge. Jeg vil købe nogle penge, jeg køber så mange penge der. Jamen, det er fint, jeg køber så mange penge. Bum, 261.000. Så håber jeg virkelig, at vi kan få en masse penge nu. Jeg håber virkelig, at der kommer ekstremt mange penge efter os nu. Lad os lige se. Rainbow Sword, det er ikke det, vi kan købe. To gange cash, kan man købe det? Det koster 230. Hvad koster 4 gange cash? Det koster mere end jeg har! Nå, okay, så koster 500 Robux eller sådan noget. Fordi jeg har ikke så mange Robux. Second floor, 15.000. What? Det er en teleporter. Ej, hvor cool. Conveyor, ja tak. Og så er den her vej, check. Hvad er det? Det er investor. Det er sådan nogle investorer, vi har til at... Jamen, okay. Vi har nogle investorer nu. Jeg klager ikke. Vi har allerede brugt halvdelen af pengene. Nærmest. Hvad er der ellers?
Så er der portal dropper. Amber portal dropper. Amber portal dropper. Hvor er det hende? Der. Ja, okay. Bum, det var alle pengene, tror jeg. Det var så langt, at alle de penge, de rækkede. Okay, lad os se her. Vi får altså også rimelig hurtigt penge nu, skal jeg lige sige. Men hvad koster det her speed? Vi har ikke brug for speed. Vi er bare højere op. Højere op endnu. Nå, vi kan ikke købe mere. Så jeg tænker lidt, at endnu en gang, så må jeg lige vente lidt tid. Og så vender jeg tilbage lige om lidt, når vi skaffede en masse penge. Så er jeg vendt tilbage, og jeg har sparet en masse penge op. Og samtidig så har jeg også lige valgt at købe lidt væg her. Men hvis vi prøver at købe den her weapon stand, for jeg ved ikke helt, om man kan komme længere op, fordi... det ser ikke ud, som om vi kan bygge længere op, og det vil altså sige, at vi har bygget toppen her. Det troede jeg faktisk ikke, vi havde, men det har vi altså. Og så se her. Hvis vi tager... Jeg vil faktisk gerne have et våben. Lad os lige se her. Tilfældig våben. Hva? Jeg tror ikke, det er tilfældig våben. Og lad os se her. Gun nummer 1. Hvorfor har jeg så mærkelige arme? Nå, jeg klager ikke. Piu. Jeg havde lige glemt, jeg selv må lave lydeffekten, fordi jeg så. hvad er det her? Piu. Det er endnu en. Au. Jeg vil ikke stå sådan der. Oj. Hvad? Jeg vil gerne have den gun der. Jeg er skamet på en gun. Og lad os se her. Hvad er det her? Det er også en piu, hvor jeg får mærkelige arme. Hvorfor får jeg så mærkelige arme, altså? Det ved jeg ikke. Men det gør jeg. Jeg får enormt mærkelige arme. Og lad os se her. Det vi så skal købe, det tænker jeg, det må være nedunder. Hvis vi nu hopper ned her, og så hopper... der er ting her, vi kan købe. Der er ting her, vi kan købe, og vi vil gerne have... seje solbriller. Ja, jeg ser så cool ud nu. Og så vil vi også gerne have en fedora. Ja, jeg ser mega cool ud nu. Ja, 100p. Og nu ser jeg ikke så cool ud mere. Og bum, det var toppen af isbjerget, som man... hvad kan vi købe herovre? Der er den her hexbitter. Hvad er det? Det var den, jeg talte om før. Åh, den ser cool ud. Den lyder sikkert også mega cool. Og lad os se her, vi køber bare alt det her. Bum. Men vi er faktisk ovenpå igen, fordi der er jo nogle ting deroppe, vi skal købe. Der er noget af det her, der er speed. Jeg tænker, vi køber den bedste speed, der er. Og så må vi lige spare op til den bedste... Ja, jeg tænkte nok lige, hvorfor får jeg ikke hurtigere speed, men det gør jeg lige der. Og så tænker jeg også, at vi skal spare op til... Jeg overvejer at spare op til den der, det tænker jeg lidt, vi gør. Og i mellemtiden er nogle guns, vi ikke har. Nej, men kan man smide de her igen? Det ved jeg ikke, om man kunne, men i hvert fald så kom vi et eller andet mærkeligt sted hen. What? Okay, lad os prøve at se rigtig cool ud den her gang. Bum. Og bum, fedt ord, fantastisk. Og så lad os komme over på igen, fordi det der, det hvad skete der lige? Okay, lad os se her. Og den der, ja. Nu har vi health, ikke også? Nu har masser af health, det håber vi har. Og masser af speed også. Ja, perfekt. Okay, så lad os tage den her gun herhenne. Vent, der er også en gun her. Hvad er det for en gun? Den ved jeg ikke helt om, nej, den skal reload, den gider jeg ikke have. Jeg vil have den her, den skal ikke reload, skal den? Og det skal den bare tage efter noget tid. Men jeg kan bedre lige den, og den der, og hoverboard, og hvad var det her? Det var den her le her. Rør! Og lad os se her. Klik. Click to drop board. Nej, det kommer ikke til at, eller click to drop board, det kommer ikke til at ske. Og lad os se, om vi kan tage ham op. Halløjsefister. Kan vi lige, det var ikke det der, jeg havde planlagt. Kom nu her. Kan vi skyde dig? Kan du dø? Nej, du skal ikke. Hallo? Nej, hallo? Sådan der. Nu døde han. Gør han ikke? Faldt du sammen? Ja, han faldt sammen. Fino. Han skulle sådan, det bare faldt sammen. Godt, næste offer. Hvem er næste offer? Næste offer er hernede. Jeg tænker nemlig, vi skal prøve at dræbe alle dem, der er. Halløjse, næste offer. Vi er nødt til selv at lave lydeffekter, jo. Nej, han døde ikke. Sådan der. Nej, han døde. Jo, han døde. Vi kan jo tjekke, om der er nogle secret badges eller andet.
Men i hvert fald rød base gik ud, og så er der altså en ny, der er på rød base. Og blå base, ved du hvad? Du har taget min base. Du får med denne her gun, gør du. Den skader faktisk ikke særlig meget. Du får med denne her gun i stedet for. Ja, det er 100p den bedste gun. Vi kan heller ikke købe hans ting. Det kunne være lidt cool, hvis vi bare kunne købe hans ting. Og den sidste. Er du klar? Det er dommedag! Jeg kan ikke lide, at de bare står stille. Hvorfor står de bare stille? Som om der ikke kommer nogen og dræber dem. lad os se. Kan vi ikke komme? Hallo, jeg vil gerne længere op. Lad os lige se her. Er der noget, vi mangler at finde? Nej, det var... Det var godt, det der tårn. Den her, den skal man bare klikke på, og så... der er den her. Der er den her. Ja, det var Dino Egg. Okay, vi har fundet Dino Egg. Nu er vi nede under jorden. Det var ikke planen. Men det er fint nok. Det er fint nok, jeg klager ikke. Det kan være, der er et eller andet hemmeligt hernede. Hallo, er der nogen? Er der noget? Nej, det er der ikke. Og så umiddelbart, så er mappet ikke til at lave som om... Eller, umiddelbart, så er mappet ikke lavet som om, man skal kigge ned under mappet. Og det kan jeg også godt forstå. Det er fint nok. Det er fint nok. Hvorfor kan vi ikke komme hen der, altså? Det var da mega mærkeligt. Er der noget her? Der er intet her. Hvad med op på det her bjerg her? Der må være et eller andet op på det her bjerg. Der var ingenting overhovedet. Men vi har ikke været inde i den her grot. Lad os lige prøve at gå ind her. Wow! Går den... Hvor? Den går ud her. Jeg skal lige til at sige, hvor... Får man badge for det her? Hallo? Hallo, dinoer? Ja, det gør man faktisk. Mini-raptors. Nice! Så lad os lige tjekke, om der er flere badges, vi sådan har overset. Fordi der kan jo godt være små badges, som vi ikke rigtig har set. Den her ahorn, den har jeg taget. Eller acorn, tror jeg det hedder. Ahorn. Hedder ikke ahorn? Nej, det ved jeg faktisk. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Og lad os se her. Er der noget herovre? Nogle spotting? Et eller andet? Nej, det er der ikke. Nå. Men så tænker jeg lidt, at vi bare skal tilbage til vores base. Det er vores base. Det er vores base. Det er helt klart vores base, det her. Det er hjem, kære hjem, som man kalder det. Hallo, du har tabt noget lige der. Du skal ikke gå og tabe ting, altså. Og lad os se her. Her. Vi køber bare den der. Og den der. Og den der. Og den der. Nå, nu køber vi ikke den der. Den der. Perfekt. Så umiddelbart, så har vi købt alt, der var. Men jeg tænker lidt, at vi måske kan gå over og itere den sidste. Måske ham herover, fordi han er noget lidt langt. Hvad vil lige komme over og skyder lidt til dig? Går du så helt panik? Går du i panik? Gå nu i panik? Ja, han går i panik, ham der. Ja, du går i panik, hva? Du går i panik? Ah, okay, ro på. Men ved du hvad, gutter, kunne det der sige tusind tak til dig, der var... Kan vi give dig godt en? Det kunne vi ikke. Tusind tak til dig, der var offer. Det var dejligt, du gad at være offer. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Kunne I lige afsnit, så må jeg meget gerne smide et like. Kunne I lige smide et like ud af det, så husk, hvis I gerne selv vil prøve den her Tycoon, så er der selvfølgelig et link til det nede i beskrivelsen. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Mit navn er Tornskjold. Hej hej!